12. Hej og velkommen til Målø. I dag spiller vi med Yonko Gaming. Ja, det er mig. Ja, det er den dejlige dreng, der sidder til. Nej, så kommer vi til at Mhm. Hvor er du? Bøjde på og flip Yes! Hørte du lige mit bøjde på og flip Du vidste ikke lige, at jeg gemmer. Jeg troede, du havde set min name tag. Så jeg troede, Nej, det havde jeg ikke. Det der, og så hoppede jeg sådan, fordi jeg troede, du havde set det. Og så skifter jeg, så går jeg den modsatte vej for et baghold. Og så er jeg ikke lige... Kan du vide, hvor du er henne? Gotcha. Okay, en pil. Kunne jeg høre. Det er væk. Jeg kan ikke se dig. Nu er det slut. Ja. Jeg skiller. Jeg skiller kun. Har du købt fraps? Jamen, jeg bruger ikke fraps. Ja, bruger du så? Jeg bruger screenflick. Hvor er du? Pil. Jeg synes, jeg så en der. Yay! Mit første kill. Ja. Hvis du ikke har set mig, så vil du gå lige forbi. Ja. Som du lige har gjort. Jeg kan se name tag. Ja, igen. Du begynder at blive god til det her. Øvelse gør mester. Ja. Det skal man altid huske på. Den her, den kommer til at tage lang tid. Ja, det gør jeg. Jeg mener ikke på tid, jeg mener bare, at det er op til et specielt antal kills. At den ene person får. Ja, igen. Jeg skal jo bare 10.000 meter over. Nå, jeg troede lige, det var en killer. Hvor er du? Lol, jeg har lige sat min render distance op til 12, det ændrer ikke på min FPS, og jeg optager. Okay, nice. Det er fordi, man skal lige være så til, at man har fået en ny computer, der kan yde lidt mere end ens gamle lort stationær. Ja. Så til sidst, ikke, så begyndte jeg at downloade alle mulige virus bare, så jeg kunne få en ny. Og så lige pludselig, så sagde min far, at han ville betale min storebrors PS4, så jeg fik 3.200 kroner. Okay. Til at købe en ny computer for? Eller hvad? Hvad jeg nu har lyst til at bruge for. Okay. Jeg kunne lige så godt have brugt dem på hardball eller noget. Jeg kigger efter dit name tag. Med mindre du holder shift ned. Jeg kunne høre en pil lige før, så du burde være i nærheden. Og jeg har stadig en pil, så det betyder, at du kun har et sværd, hvilket jeg kan betyder, at... Der! Nej. Yes! Øv. Er det her ikke sjovt? Oh my god, du er det. Nej! Så rammer man forkert. Yes! Ej. Jeg er skillerkongen fra nu af. Jeg er ren skiller. Hvad er det?
Vi går herop. Jeg lækkede lidt. Og jeg vil lige Bang. Ja. Det var et godt kamersted, ikke? Jo. Det er ikke lige sådan, at man lige lægger mærke til bare den lige. Nej. Måske skal jeg bare sætte måske bare lidt ned, ikke? Shit, det tror jeg. Så nemt ikke. Wow! Nej. Du skal være meget hurtigere. Ja. Lærling. Hvor er du? Jeg står og kigger på dig. Okay, nu er det swag it all. Swag it all. Du kender godt, eller jeg siger ikke, du skal behøve at se den, men den skill. Men du kender godt den film, der hedder Frozen, ikke? Jo. Eller nej, ser ikke sådan nogle film der. Det behøves du heller ikke. Men der synger den ene pige sådan en sang, ikke? Og så har man lavet sådan en parodi på den, hvor hun siger fuck it all. Sådan, ja. Så sagde det bare. Hvor hun siger, fuck it all, fuck it all, don't give a shit anymore. Sagde et name tag. Et lille name tag. Hvor er du? Jeg tager ingen chancer. Han gemmer sig et eller andet mærkeligt sted. Det er meget intenst. Jeg synes også, det kunne godt have været lidt mere extra large. Oh yeah! Godt. Du begynder at blive bedre. Ja. Jeg synes godt, de kunne lave den her lidt mindre. Banen-mappet, det er alt for stort i forhold til. Nej. Ej, så skyder jeg godt nok den lige i min hoved. Det er en glitch, der er, man kan komme her. Det er en glitch. Ja. Jeg skifter op i seng, så det er sagt. Goddag. Jeg var fra den anden side, så det er sagt. Jeg ved, du dør. Jeg ved, jeg døde. Jeg ser jo, jeg døde. Vi står snart lige. Ja. Så skal jeg godt nok i væggen. Hallo. Nej, så rammer man ikke engang. Men for os... Hacker altså. Øvelse gør mester. Altid. Og så er det bare dem, der bare har det fra det. Ja. Ligesom, jeg spiller fodbold, og jeg er pænt god til det. Og så, lige siden jeg var lille, ikke? Jeg tror, jeg var 1 eller sådan noget. Lidt efter jeg fyldte 1, så kunne jeg allerede gå rundt og trille med en bold. Så kunne jeg allerede gå rundt og småsparke en bold. Så ved man, så er der ikke andet end, hvad nu det hedder, så der er fodbold jo. Så tænker man bare, det er fodbold. Ej, name tag. Nej! For the world's like a silent movie. Og jeg skal lige huske at copyright. Jeg skal ikke synge for meget. Og der var en lille bitte name tag. Oh my god, jeg så faktisk også et name tag. Nej! Jeg dræber det før du nogensinde har anelse om, jeg er her. Name tag. Okay, der. 100 p på den der. Nå. GG. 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 Vi ses i næste episode, folkens.